Stedgade er fantastisk. Stedgade er mange ting. Stedgade er både arbejde, men det er også et sted, hvor man kan komme og hænge ud. Et sted for både folk, der gerne vil lære noget, folk, der også bare gerne vil hænge ud og drikke en øl med sine venner. Stengade er et spillested på Nørrebro. Man hygger sig for det første. Og så tror jeg bare, at jeg er blevet sådan bedre til at... Det er sådan en udfordring for mig selv, at skulle snakke med nye mennesker. Lære nye mennesker at kende. Mit navn er Jim. Jeg er spillestedsleder her på spillestedet Stengade på Nørrebro i København. Spillestedet Stengade er et legendarisk spillested, kan man godt sige, der har ligget her på adressen Stengade i rigtig, rigtig mange år. Det er et brugerdrevet spillested, hvor rigtig mange funktioner bliver løftet af frivillige. Altså min egen personlige favoritgenre, det er jo punk, rock, metal derude. Ja. Og metalfans, de er altså også bare rare. Alle aggressionerne kommer ud af musikken. Ja, nemlig. What is a corn dog? Is that with like the hot dog with the bread? Isn't it like a battered sausage? Deep fried? Not exactly sure. I've never had one. Well, shows you how American we are. Fucking New York. Jeg synes, at man skal kende hernede. Alle de andre frivillige, de er jo super nice. Ja. Ja, nogle af de allermest skønneste mennesker. Jeg har lært helt vildt meget af dem. Selvfølgelig også haft nogle fede kurser hernede. Ja, ja. Og så er det også første gang, jeg ligesom har hørt om, at man kan lave yoga til musik hernede. Der har vi jo også haft et kursus i. Ja, black metal yoga. Black metal med Black Sabbath yoga. 2 sekunder. Og det kommer an på, om det er, hvor jeg har været på vagt, eller hvor jeg har været her som gæst. Min bedste oplevelse, hvor jeg har været på vagt, det har været faktisk den første vagt, jeg havde. Under vagten Metal Battle sidste år. Jeg er baransvarlig, og så er jeg med til at koordinere bar på Roskilde. Og så er jeg også bare normalt frivillig. Altså, jeg stod mest i baren. Nu er jeg rykket lidt om bag ved alt det, der ligesom, hvad skal man sige, strukturerer det for de frivillige, så jeg er den, der ligesom, eller jeg er en af dem, der er med i det, vi kalder fællesskabsgruppen. Det er sådan et øjeblik. Jeg skal lige... Nå ja. Ha. Skal jeg lige læse min linje, ikke? Det bedste koncertoplevelse, det har... Og den vipper imellem den gruppe, der hedder The Interbeing. Ja. De havde en release-koncert hernede, og så var en aften, vi havde, hvor der var bluesmusik med Shades of Blues, da de spillede hernede. Det var også en virkelig, virkelig god koncert. Hvad er det for en lurebasse? Du kan ikke stå der og lure. Marie, hun så den Hun tør ikke komme ind. Bestyrelsen og tidligere bestyrelser. Selve spillestedet Stengade er skruet sammen på den måde, at vi er en forening med telefoner, der ringer i tide og utide. Spillestedet Stengade er skruet sammen på den måde, at vi er en forening med en masse medlemmer. Den forening har, som alle andre foreninger, en årlig generalforsamling, der ligesom er den besluttende kraft. Vi har en bestyrelse. Ligesom resten af huset, så er det også frivillige kræfter, der sidder i den bestyrelse. På 8 medlemmer. Bestyrelsen har selvfølgelig ansvaret for den økonomiske drift af spillestedet og overordnede beslutninger. Mange andre beslutninger bliver taget løbende i huset. For eksempel på det faste månedsmøde, vi har, der hedder Storm, hvor alle frivillige kan dukke op og
at lufte, hvad de har at lufte. Ja, en dag. Ja, jeg ved jo. Det er det, jeg sagde til Stabile. Ja, det sidste dag. Det sidste dag. Ja, ja, præcis. Det er nu, jeg kan bruge alle undskyld bare sådan, om det er fordi jeg er teenager. It kind of backfired. I was teasing him that he's a teenager, and I was like, yeah. Man kan være normalt crew, så står man i bar og garderobe og entré. Så kan man være baransvarlig på en aften, altså ligesom sørge for, at alting det kører og holde overblikket under produktionerne. Så kan man være afvikler, som så står mere for banddelen af det, altså med det forkromede overblik, og også har det sådan overordnet ansvar på en aften. Så kan man være fotograf, hvor man tager billeder af koncerterne, og man kan være lysmand, hvor man laver lys til koncerterne, og man kan ikke så meget mere under afviklingerne af koncerterne. Men vi har også en PR-gruppe, der står for både kommunikation internt og eksternt. Altså både sådan prøver ligesom at lave, hvad skal man sige, Facebook-eventsene flottere end de hidtil har været, og laver pressemeddelelser og sådan nogle ting. Det kan man også være en del af, hvis man synes, det er sjovt. Stengade er jo et frivilligt drevet hus med mange forskellige frivillige grupper. Og det er alt lige fra en bookinggruppe, der er sammensat af cirka 7 medlemmer, der booker musikprogrammet på Stengade. Det er bar, crew, det er fundraising, det er alle mulige grupper. Herunder vil jeg nævne Play It, som er et fantastisk initiativ, jeg ikke har oplevet andre steder end på Stengade, hvor at der er åben scene, og det er ikke bare en åben scene med et eller andet husorkester, der bestemmer, hvordan alting det skal foregå, og man skal kunne spille jazz for at komme op på scenen, men det er en åben scene for alle, og alle, der går op på den scene, påvirker oplevelsen for publikum. Og det har jeg virkelig haft nogle spændende oplevelser med. Take her by the hand, we'll make an honest man out of you. Been with the devil, bless his face. Too many voices in my head, not to taste. Spoke all the heavens out, burn my tongue. Look to the sky, God, I'm still young. I left the hill, across the moor and valley. Such heavy hearts my heart do feel, since parting from my Sally. I cannot afford a final day, it deserved all to remind me how swift the hours did pass away with the girl I left behind me. She said my love come home. Jamen det er jo sammenholdet, det er at møde et glad publikum og opleve en masse lækker musik, som man ikke lige nødvendigvis finder alle andre steder i byen. Så er det et fristed.
klar? Mega klar. Jeg tror, det var en af de mange gange i hvert fald, hvor man er her hele aftenen på sin vagt, og så er der efterfest, og så går man hjem, når det er lyst. Det der, man møder folk, der er på vej på arbejde, du går bare der i din egen sumper. Bare hjem. Ja, og det jeg har fået ud af, det er, at jeg har fået en masse hår på brystet, vil jeg næsten sige. Jeg er blevet mere modig og har fået mere på mod. Det er ikke bare lige sådan et helt vildt nemt arbejde, bare lige at være afvikler hernede. Nej. Man skal virkelig kunne sige fra og kunne tage hurtige beslutninger og ja, kunne være skarp i løbet af en aften. Og jeg går tit til koncerter selv, og jeg synes, det er spændende. Jeg spiller også, så jeg har ligesom set den side af et spillested, ikke? Så er det meget sjovt at få lov til at opleve det. Kunne du tænke dig at komme til at spille musik eller i band? Det gad jeg godt. Men jeg tror lige, vi skal etablere os lidt mere. Måske en dag. Hvem ved? Det bedste ved at være frivillig, det er nok at få en masse gode oplevelser og lære en masse folk at kende. Få noget god erfaring inden for musikindustrien og ja, lære os en masse brugbare ting om livet. Like it's so simple, man. It's very, very simple.